Velkommen til Ugens Ord, optaget her i vores have ved Pottemagerens hus og med en høstet kornmark her lige foran mig. Som du kan se, så sidder jeg med regnstøvler på, til trods for lige i øjeblikket, så skinner solen varmt og behageligt. Men det har den bestemt ikke gjort hele tiden, og det har den heller ikke gjort en god del af sommeren. Danmark har fået ekstraordinært regn, og det her det er så en af de marker, der er høstet. Men rundt om i Danmark er der rigtig mange marker, hvor man nok ikke får høsten i hus, med igen tab for landmændene og tab for vores samfund. Jeg mener, at det er skrevet og sagt, at denne sommer har været den vådeste sommer nogensinde. Og det er det med den vådeste, jamen det er det, der hører denne endetid til, for jeg tror, vi lever i endetiden, kort før Jesu genkomst, hvor vi hele tiden må høre om, at det var den vådeste, det var den varmeste, det var den koldeste, det var på alle måder den mest ekstreme sommer eller vinter eller efterår, hvad end det nu måtte være, som vi har haft. Og det er lige nok det, der præger den tid, vi lever i, at det er ikke bare lidt regn, det er ikke bare lidt tørt, men det er det tørreste, det er det vådeste. Vi lever i en ekstrem tidsalder. Og foran os ligger der så 2 datoer, i hvert fald når det optages. Der ligger den 15. september, der skal vi vælge et nyt folketing og derfor en ny regering. Og så den 20. september, der skal FN stemme om, der skal oprettes en Palæstina-stat med halvdelen af Jerusalem som hovedstad og på en stor del af det land, som i dag er Israel. Eller man stemmer nej til oprettelsen af sådan en Palæstina-stat. Og selvfølgelig kan du sige, at den 15. september har med os at gøre. Fordi det er et dansk folketing og en dansk regering. Men hvad har den 20. september med os at gøre? Det er FN. Nu kan jeg se, hvorledes at det bare, hvordan der ligger regn. Det har væltet ned med regn. Men som sagt, høsten er et eller andet sted over på Jans Lade, men det er den altså ikke mange andre steder. Hvad har FN og den 20. september med os at gøre? Den har virkelig meget med os at gøre. Fordi frelsen udgår fra jøderne, og Gud har i den grad knyttet sig til det israelske folk og til det israelske land, at vi som nationer, vi bliver bedømt på, hvordan vi behandler Israel, om vi er med til at dele landet, eller vi er med til at samle landet. Og derfor er det, at vi skal bede meget for regeringen den 15. september, at der bliver en sammensætning af mænd og kvinder, som dog ved Guds nåde ville forstå sig mere end nogensinde på, hvad der egentlig sker i Mellemøsten. Og hvad Gud har planer for det land, der hedder Israel, for den by, der hedder Jerusalem, og det lille folk, der hedder det jødiske folk. Og samtidig forstår sig på selve kernen af islams ånd. Jeg ved, vi har mange skønne muslimske familier, der bare ønsker at leve på Nørrebro eller Vollsmose, eller hvor de måtte være, og bare ønsker at være en del af det danske samfund. Og Gud velsigne dem, og vi siger velkommen til dem. Men i selve islams ånd, der er der bare den forståelse, den teologiske forståelse, at Gud har forkastet jøderne, Gud har forkastet kirken, og tilbage står Koranen og islam og Mohammed og Allah som den sidste åbenbaring fra Gud. Og det er en stor fed løgn. Men det er kernen i islam, og derfor har de udtrykket først jøderne og så de kristne. Og det vil sige, dræb jøderne på sabbaten og dræb de kristne på søndagen. Det er kernen i islams ånd. Og uanset hvor meget du måtte sige, jamen der er jo så mange gode palæstinensere, araber og muslimer. Ja, der er millioner af dem. Det nytter bare ikke, når selve islams ånd,
som styrer og regerer og presser på og kommer fra helvedes dyb, så lang tid som den ånd, den er der, så vil den hele tiden få fat i mennesker og besætte dem og drive dem til at gøre de værste af de værste ting. Og vi har brug for et folketing. Vi har brug for en regering, der forstår sig på disse åndelige principper. Vi har brug for nogen, der ikke bare ser på det rent fysiske, men vi har en åndelig verden, en usynlig verden, som jeg står her, og hvor der regerer både lys og mørke. Hvor Gud og hans engle regerer, men hvor så sandelig der også er en Lucifer, en Satan, der regerer. Og jeg er mere og mere overbevist om, som jeg skal vise dig bare, denne sammenfoldede sæde, som jeg lige vil folde ud foran dig her, at det her, det er i virkeligheden et frygteligt billede. Og det er unge mennesker sammen med socialdemokratiske ledere på den lille ø Utøy i Norge, hvor Breivik han nedskød og dræbte over 70 unge mennesker. Boykot Israel, hvor personen, der står her ved siden af, han er en af Stoltenbergs nære venner og har været med til at give millioner og atter millioner af kroner til Hamas, som kun har et mål, og det er at ødelægge Israel og dræbe alle jøder. Og jeg er overbevist om, at det, der skete på Utøy dagen før, at terrorhandlingen den fandt sted, hvor der var boykot Israel-aktioner derovre, og hvor der var en levn sjov med Israel og jøderne. Det er jo ikke noget, de unge mennesker på 14, 15, 16, 17 år har i dem selv. Det er noget, de blev trænet til af deres ledere. Og er der noget, som der kan bane vej for Guds forbandelse, det er, når vi forbander Israel. Og derfor har vi bare ikke råd til, altså. Vi har simpelthen ikke, nu kommer der alle mulige katte her også. Så det er faktisk bror og, nej, det er mor. Det er mor og datter. Det er Garfields og Shadow er lige forsvundet. Vi har bare ikke brug for at have en regering, som ikke der forstår det her. Vi har rigeligt af problemer i forvejen. Du kan ikke åbne en avis, uden at det er vold og mord og bander og voldtægt og gruppevoldtægt og nedskydninger og selvmord, og jeg skal komme efter dig. Det er jo, der var heldigvis en, der sagde i går, der han kom med en pakkepost og skulle aflevere noget. Han sagde, tak for udsendelsen, der var i TV Syd omkring Pottemagerens hus og kaffe med Kurt, som du kan se inde på vores hjemmeside. Han sagde, hvor var det dejligt livsbekræftende midt i, at der er så mange dårlige nyheder. Og vi har ikke brug for en regering, som der i virkeligheden nedkalder forbandelse over vores nation, ved at være med til at dele Israel og stemme for en Palæstina-stat. Og som Irans præsident har sagt, den Palæstina-stat er kun begyndelsen til, at også resten skal indtages, og jøderne skal fjernes. Og derfor har vi opfordret så meget til bøn og beder selv for valget den 15. Med henblik på den 20. og med henblik på de næste 4 år, som kan blive det absolut vanskeligste regeringstid, nogen regering har siddet og haft med at gøre. Blandt andet fordi, at der kommer naturkatastrofer, som vi aldrig har oplevet før, og der kan komme en økonomisk krise, som vi allerede er i gang med, men som kan blive mangfoldiggjort. Og derfor beder vi så meget for valget, og vi skal fortsætte bagefter. Og jeg håber, du er med, og jeg håber, du vil være med i næste tur til Noah aktion, som starter den 19. oktober hen over Fyn og Langeland og øerne syd for Fyn, det fynske øhav, hen over Lolland Falster og helt ned til Gedser. Den 19. oktober til cirka 1. november. Så tak fordi du eventuelt vil ringe og være med og tilbyde overnatning, tilbyde et møde der hvor du er. Vi kommer med stor glæde, og det er ikke en turistattraktion, det er ikke bare en fornøjelse, det er med henblik på at opmuntre
kirken og de kristne til i den grad at tage deres ansvar op og bede for vores nation. Gud velsigne dig. Tak fordi du har kigget med. Tak for din forbøn. Tak for din interesse. Tak for jer, der støtter os økonomisk, så at dette er muligt og også at sende informationer ud på denne måde. Gud velsigne dig her fra Pottemagerens hus.